Hej, jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvad er din målgruppe for din musik? Min målgruppe er mit 16-årige yngre jeg, som var i sådan lidt en krisefase, og prøvede at flygte lidt fra min tilværelse. Så egentlig er det bare opmuntringer til mit yngre jeg. Ja. Er du væk, så hold dig tæt hos mig. Noget inspiration fra, da du så selv var der, som du stadig bruger nu? Virkelig meget. Sådan, altså nu har jeg også 2 yngre søstre, som er lige den alder lige nu, hvor jeg spejler mig ret meget i, sådan, hvordan de har det nu, ved at skulle tage nogle store valg, og det at blive voksen, og er man god nok, og ja, kan man finde ud af noget. Er der andre unge, du har haft dialog med? Jeg har haft ret meget med unge at gøre generelt, og arbejdet på en efterskole, og arbejder også nu på en klub. Hvor ligger det, hvis det var noget, folk kunne være interesseret i? Det ligger i Næstved, i den bygning, som er Næstved Ungdoms. Ja, det er både en musikskole, men også bare en ungdomsskole. Ja. Okay. Jamen, det var det, tænker jeg. Medmindre du har noget, du vil tilføje. Nej, jeg tror ikke, jeg har været tilføje. Tak. Tak.